Så har vi lavet en perfekt parallelparkering. Det er noget, som mange de frygter, men det behøver faktisk ikke at være så svært. Det starter med, at vi orienterer os bakspejl, sidespejl og hoveddrejning. Så blinker vi til højre, og så kører vi lige hen her sidespejl med sidespejl. Og så stopper vi lige herude for sidespejl her. Går i bakgear. Så venter vi lige på, at bilerne de kan passere os. Mens vi holder og venter, så kan vi godt lige dreje max. Hvis du er stadig med, så husk at følge. Så kører vi ud i en 35-40 graders vinkel. Når vi har ude i 35-40 grader, det er lidt mindre end 45 nemlig, så retter vi op til ligeudstilling. Trækker bilen tilbage så langt ind, at spidsen af sidespejlet flugter bilens venstre side her. Så drejer vi væk fra kantstenen. Og et lille tip, husk at det er bedst at tage sin tid om at lave din parallelparkering. Det gør ikke noget, folk de holder og venter bagved. Og så skulle du gerne passe med, at for resten af turen herind, der kigger man bare i sidespejlet. Og når bilen holder helt lige, det gør den der,